alle sammen, velkommen til den her video. Så først frem vil jeg lige sige, at vi har Tyra, som laver en backstage-video, så I kan lige gå ind på hendes kanal, og det bliver linket i beskrivelsen. Men nu skal vi så lave en til mine gode minder, så yes, lad os komme i gang med den her video. Godt, så efter jeg har haft Snow Joe, så tænkte jeg, jeg skal have en isdænder, som jeg kunne lave noget tølløb og alt muligt sjov på. Så jeg håber, at I kommer til at kunne lide den her video, fordi der kommer klip ind her og så videre. Yes. Talking but you can't be heard.